I en verden af larm er løsningen ikke altid at prøve at råbe højere end de andre. Det handler om at række ud. Det handler om timing. Om at fange det gyldne øjeblik. Om at vide, hvad du vil. Evne at fortælle det og forstå, hvem du taler til. Det handler om kommunikation. Det er ikke nogen nyhed. Organisationer har altid haft behov for at blive forstået, både internt og eksternt. I dag har vi bare lidt mere avancerede redskaber til at vinde forståelse for vores budskaber i målgruppen. Med dem kan vi kommunikere til de få og til de mange, hvor som helst og når som helst. Men formålet er aldrig bare at lave en imponerende video eller et flot website. I sidste ende er kommunikation altid et spørgsmål om én ting: effekt. Det får vi, når vi kombinerer styrkerne fra den gode tekst med den gennemtænkte video og sætter det hele sammen, så det rammer lige der, hvor det virker. Det handler kort sagt om at bruge redskaberne til at skabe resultater. Om at være krystalklar på budskabet og formidle det overbevisende i de fortælleformer og på de platforme, hvor målgrupperne vil tage bedst imod det. Vi kalder det moderne kommunikation.